Den 26. april skrev TV2 Fyn, at jordemødrene på Odense Universitetshospital brød grædende sammen på fødegangene. Artiklen bygger på denne rapport, lavet af Arbejdstilsynet. Den er blot det seneste skud på stammen over de sidste par år, der omhandler de danske jordemødres anstrengende arbejdsforhold samt manglende medarbejdere. Men det viser sig, at det ikke er blot jordemødrene, der er presset. Faktisk går det også ud over de jordemoderstuderende. Gangen her på Rigshospitalets fødeafdeling er tom, for hver en stue på fødegangen er optaget af fødende, og jordemødrene, de er alle i arbejde. Det her, det er fødelaget, hvor de ligger og føder på. Men ikke på denne stue, for den er lige blevet gjort klar til en ny fødende. Hvor der også er et brusebad, de kan stå i. Det kan også være smertelindring. Julie Stretton er jordemoderstuderende på 10. modul og har altså læst i 2,5 år. Hun er i praktik her på Rigshospitalets fødeafdeling. De røde nåle, det er pigerne, der er blevet født, og de blå nåle er drengene, der er blevet født. Jordemødrene på de danske fødeafdelinger er stadig under et enormt arbejdspres, da afdelingerne mangler arbejdskraft. Det er blandt andet skrevet af BT, Politikken og Jyllandsposten og mange andre medier i de seneste år. Man står der med et stort ansvar, og jeg skal tage telefonen, fordi min jordemoder snakker med en anden. Julie er en af de mange jordemoderstuderende, der har oplevet den direkte konsekvens af disse problemer. Det var godt nok lidt for grænseoverskridende. Det var lidt for meget ansvar. Julie prøvede nemlig i efteråret 2015 at stå fuldstændig alene med en fødende, helt uden mulighed for at kunne kontakte en jordemoder for hjælp. En jordemoder, som jeg fulgte med, var over på en anden afdeling og faktisk ikke ville have kunnet hørt, hvis jeg havde ringet med klokken, hvis der var sket noget alvorligt. Hvis der var sket noget, og jeg havde ringet, og der ikke var kommet nogen til mig, havde den jo været uforsvarlig, fordi jeg som studerende og kun halvvejs i min uddannelse ikke havde kunne stå indenfor eller tage det ansvar, som jeg stod med. Og Julies oplevelse er ikke enestående. Formanden for de jordemoderstuderendes forening i Aalborg, Mia Hebbelstrup, er bekendt med problemets omfang. Og det vi hører, det er, at folk de er stressede. Folk de bærer deres hverdag, når man er i praktikken, bærer præg af, at der er den her travlhed, og at du derfor selv bliver presset som studerende. Og travlheden, den går ud over de studerende. Vi oplever også, at der står nogen, som melder tilbage, at de har været utrygge i en situation, hvor de står alene på en fødestue. Og det er jo ikke, det er ikke i orden. Og faktisk har mange danske jordemoderstuderende stået i samme situation som Julie Stretton. Vi sendte spørgeskemaer ud til landets 3 uddannelsesinstitutioner for jordemoderstuderende. Vi spurgte de studerende, om de har prøvet at stå i en situation, hvor de følte, at de fik for meget ansvar i forhold til, hvad de havde kompetencer til. Ud af 130 respondenter fik vi følgende svar. 71% svarede, at de har stået alene i en utryg situation. Det er altså næsten 3 ud af 4 studerende. Faktisk har de prøvet det 1-4 gange, eller endda flere. 65% af dem har følt sig utryg i den givne situation i nogen eller i høj grad. En respondent fortæller blandt andet. I min første praktik i en af mine første vagter endte jeg alene på en stue med en fødende kvinde på grund af travlhed. Kvinden pressede, og jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Meget utrygt. En anden forklarer. Travlhed har flere gange gjort, at jeg har fødende i aktiv fødsel alene. Men er praktikken ikke også lavet for, at de studerende skal kastes ud på det dybe vand for at kunne lære at svømme? Nu er jeg rimelig langt på uddannelsen og skal kunne stå med nogle forløb selvstændigt. Men det gør også bare, at det er et ansvar, som jeg skal tage, fordi min jordemoder så ikke har tid til at kigge med over skulderen på mig og sørge for, at jeg gør tingene ordentligt 100%. Men derfor kan situationerne stadig føles meget utrygge. Der skal være en jordemoder, som kan træde til, så snart det går galt. Det sker dog langt fra altid. Det har Sofie B. Jørgensen prøvet på egen krop. Jeg kunne ikke gøre noget. For jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg vidste ikke, hvad jeg måtte gøre. Hun er jordemoderstuderende på 4. modul og har altså læst i 1 år. Det vil sige, at hun er langt tidligere i sit uddannelsesforløb end Julie. Hun har lige afsluttet sin første praktikperiode, og her måtte Sofie, ifølge studiehåndbogen, slet ikke stå alene med en fødsel endnu. Hun var tæt på at føde, og havde virkelig ondt, og der var ekstremt dårlig hjertelyd på et barn, som var ved at komme alt for hurtigt til verden. Og lige pludselig så gik det bare stærkt, og så stod jeg alene, fordi der var ikke nogen jordemødre på barselsgangen, der havde tid til at tage sig af hende. Og der var heller ikke nogen jordemødre på fødegangen, der havde tid til at tage sig af hende. Hele situationen blev bare så kaotisk. Men jeg stod alene, og jeg var bange for, at det var mig, der havde gjort noget galt. Og oplevelser som Sofie og Julies kan gøre de studerende usikre på deres fremtidige arbejde. Det fortæller Mia Hebbelstrup.
Jeg har hørt ofte, at folk de faktisk beskriver det som den her klump i maven. Sådan en frustration over at tænke, jamen er det det her, vi skal komme ud til? Og hvis vi spørger, hvad der skal gøres for problemet, er svaret klart. Altså det bedste ville jo være at få flere hænder. Der sker jo det, at der ikke er nok jordmødre på gangen. For lidt hænder. Vi er taget til Christiansborg for at spørge sundhedsordfører Liselott Blixt fra Dansk Folkeparti om, hvorfor jordmødre stadig er tvunget til at lade studerende som Julie og Sofie i stikken. Det er utilfredsstillende, at der er så travlt på fødegangene, så studerende faktisk står med nogle opgaver, som de ikke bør. Det er i hvert fald det, jeg lytter mig til, som er jeres hovedproblem. Derfor er jeg da glad for, at vi på finansloven sidste år fik afsat nogle penge til fødegangene. Men hvornår kan fødegangene så mærke effekten af de afsatte penge? Det håber jeg, at inden længe, det er, hvis først lige her pengene er blevet uddelt til de fødegange, som netop har skulle skrive, hvordan de vil bruge pengene, sådan så man sikrer sig, at pengene bliver brugt rigtigt. Og de ansøgninger, jeg kan se fra regionerne, det er at sikre en sikker fødsel. Så det betyder vel også, at det ikke er studerende, der skal stå med en fødsel, eller stå i en situation, hvor det så bliver en usikker fødsel. Præcis hvornår pengene gør en forskel for de danske jordmoderstuderende, ja, det må tiden vise.